Instapay har været med til at gøre os til en mere moderne virksomhed, hvor vi har fokus på medarbejderen og den fleksibilitet, som de unge mennesker ønsker i dag. Swipe, og så har de pengene inden for 60 sekunder. Her hos os, der har vi rigtig mange unge ansatte. Det er en helt anden generation. De er vant til, at ting går hurtigt. De er vant til at få feedback hurtigt. Så de vil faktisk også gerne have deres løn hurtigt. Og det er her, at Instapay kan gøre en forskel. Det har været super nemt at komme i gang med Instapay. Instapay er plug and play, og der har været en fantastisk support. Udover det, så er det integreret med vores lønsystem, så der er ikke noget ekstra arbejde for vores bogholdere, så de er også glade. Vi har fået virkelig god feedback fra vores medarbejdere. De elsker simpelthen Instapay, og de bruger den til både at swipe sig til løn og til at holde øje med deres økonomi. Jeg synes, Instapay-appen er fed. Den er rigtig fed. Den er let at finde rundt i. Let for personer som f.eks. jeg. Jeg er ikke mega god til de avancerede apps, så det er bare ind, tast et beløb, tryk, send til mig, og så kommer pengene efter få minutter. Instapay har helt klart hjulpet mig med at være sådan et sikkerhedsnet, jeg altid kan falde tilbage på. For eksempel, når jeg lige er flyttet hjemmefra her, så har jeg nogle regninger, der kommer, inden jeg får min månedsløn udbetalt. Og det betyder, at jeg kan gå ind på appen og finde pengene på Instapay, fordi jeg har arbejdet for det. Jeg kan trække dem ud, og så kan jeg betale de regninger, jeg ikke lige havde set komme. Jeg kan tydeligt mærke, at Instapay har gjort en forskel for mig. Det har givet mig muligheden for at holde mere styr på mine indtægter, men også mine udgifter. Jeg kan let trække penge ud til det, jeg skal betale til, men jeg kan altså også trække penge ud til forkælelse af mig selv, når jeg lige har lyst. Siden jeg begyndte at bruge Instapay, så er jeg faktisk blevet motiveret mere til at arbejde, fordi at jeg ved, at der ligger en løn til mig, som jeg faktisk kan trække ud med det samme efter. Så det er lidt sådan en lille konto, som egentlig er min egen, men det føles lidt som sådan en ekstra belønning, fordi jeg kan få de penge udbetalt, som jeg lige har arbejdet for. Nogle af de fordele, der har været ved Instapay, det er, at vi kan se, at vores medarbejdere de tager simpelthen flere vagter, for de kan holde øje med, hvor meget de tjener, når de tager en vagt. En anden fordel er også, at vi ved, at de bruger det som financial wellness, så de holder simpelthen øje med deres økonomi på den måde og interesserer sig måske for den på en ny måde. Vi kan se, at omkring 50% af vores medarbejdere bruger appen op til 4 gange om ugen. Det er et højt tal, men vi ønsker selvfølgelig, at det bliver endnu højere i fremtiden. I den her branche er der en stor personaleomsætning, og Instapay er en af de ting, vi gør for at fastholde vores medarbejdere i længere tid. Der er ingen tvivl om, at Instapay har været med til at gøre os mere attraktive. Vi vil absolut anbefale andre virksomheder også at investere i Instapay.